Mathias og jeg tog en tur til fiskegården. Det var meningen, vi skulle have været i Lundum, men på grund af uvejr, der bevægede sig sydpå, så blev det altså nordpå, vi tog afsted. Kendte ikke rigtigt til udsætningen og hvordan det så ud. Men ejeren lige kom ned, da vi stod dernede, og vi spurgte om, hvornår der sidst var sat fisk ud. Og det var der fredag og lørdag, da de havde haft noget arrangement. Men de gæster, de havde haft, de havde ikke været så heldige med deres fiskeri, så der var jo fisk i søen, og det var vi jo glade for. Jeg synes, det var nogle seriøse guldødder, der var i søen. De var både interesserede i gennemløber og flue. Men det var lidt svært fiskeri, fordi at vandet det var varmt. Mathias han kastede til en spottet guldodde, og den var interesseret med det samme, og så er det bare med at sætte sit modhug. Jeg tror han var rigtig glad for at få flex på klingen, da hans spinnefiskeri har været meget svært på det sidste. Det her med, at man kaster til en spottet guldøde, og der er en regnbue, der kommer ned fra og tager fluen, det ser jeg sgu tit. Og den her regnbue, jeg får på her, den laver et vildt spring lige om lidt. Det ser sindssygt ud. Når man står i sådan en situation, så føler man bare, at tiden den står stille, og den hænger i luften i flere minutter. Men der er knald på den her.
to skulle også et godt udløb to gange. Altså. Mathias, han mister den her fisk i springet. Det er lidt bittert, men det ser mega fedt ud. Det kan også ske, at jeg skal have hans gummibil på, for der var en egenbrud, der lige var oppe, og nu tager min flod. Jeg valgte så her til sidst at smække et indikationsflod på, og det kan jeg også bruge. Jeg skal simpelthen, når det er lykkedes på indikation. Det er så fedt, det er. Ja. Men rigtig fin fiskeri, synes jeg, taget i betragtning af vandtemperaturen. Og søen, den er rigtig fin til både spind- og fluefiskeri. Det blev til 4 styks og en ny PR på guldødder på 3,6 kilo. Mathias, han fik også en ny PR på guldødder på 4,3 kilo. Tak fordi du kiggede med. Hvis du synes om det her, kan du gå ind og abonnere på min kanal.